masser der. Så vi kan finde Anders. Der må andre komme der. Så er der altså virkelig gået langt stykke med. Det skal være 2 og 3. Det er Lars Olsen og Chris Jensen, som kæmper om den. Der! Og det er sindssygt svært for at sige lidt. Og få det her til at hænge sammen. De der regnskyer, altså, de kommer og de ødelægger hele festen. Nogle er måske taget, og det var så lige sidstpladsen, der kom der. Der er nogen, der kan lide at køre i regn, og her kommer der. Det er nok den der 2,5. Jamen. Skal afvikle alt. 3 løb heldigvis. Her med motorcykler, altså Rookie 600, som kører rent med 600 eller 675'er. Hvorfor Vagn Jensen og Mike Spejler går forbi Vagn Jensen blandt andet. Lad os så se. Vi er stadigvæk sammen med på førstepladsen. Men jeg skulle da lige så sige, at Hans B. Jensen nu kører meget hurtigt på andenpladsen. Tredjepladsen, der er Chris kommet op, og Lars Ottesen, eller Olsen, den er rykket lidt ned. Vagn Jensen rykker fremad. Det samme gør Stig Nielsen, for det er Mike Spejl, som er rykket lidt tilbage i den her sammenhæng. Vanni, Vagn Jensen, 161 på 13, men han er på 13 motorcykler. Både de og brugte. Og klassiske motorcykler fra Max. Der gik her sgu forbi. Klassikere. Men altså, fordi som jeg sagde, det er jo ikke rigtigt, når man siger, at Vagn Jensen for eksempel er rookie. Fordi han har altså været rigtig mange år, men på rigtig moderne motorcykler, der er han måske lidt rookie. Det er nok lidt sødt forklaret, men det er den, der kommer med. Chris Jensen er måske... det er en kamp mellem Carsten B. Mogensen og Hans B. Jensen. De bliver da snart hættet med en omgang de værste. Det er en halv sekund på den det var da satans. Ja. Den seneste omgang. Men Vagn og Stig Jensen er kommet forbi Lars Olsen, fordi Lars Olsen ligesom ikke har haft den fulde fart på den sidste omgang. Så nu skal det jo så blive spændende at se, og så har vi Vagn op på den. Jeg er en af dine bedste venner. Det er nok være, jeg kender en festifyr, som har sådan et bed and breakfast nede på Horstegn, hvor han også har sin motorcykelforretning, hvor han altså handler med 30 motorcykler og alt muligt andet lækker, og ikke mindst klassiske motorcykler. Stig Nielsen fuldt flot med, starter på 32 og tager op på en finder. Det er meget en øvelse. I gamle dage, synes jeg altid, jeg kan huske, når vi sendte rookierne ud. Det var måske først på sæsonen. Så lå de på alle steder på banen og var væltet. Sådan skal jeg da love for. Under de her vilkår, der er det da ikke sådan i dag. Det er dejligt. Og så tror jeg da nok, at Hans B. Jensen har fundet tempoet. Og ligesom har snuppet det der sekund.
Godt og vel, 1,3 sekunder var det fuldt væk med det. Nu er der kommer Rødlæs foran, og det er Carsten Mortensen. Og nu er der pres på Carsten. Og det giver hurtigt nogle helt andre linjer. Og så skal vi også huske på, at vi begynder at få nogle overlapninger, selvom vi stadigvæk har 11 omgange til det. Per Juhl er kommet forbi Anders Stikker på sidste omgang. Det er pladsen 7. pladsen, altså 65, som har lukket ud af 60. Så der så overfører til videre, og inden den går lang tid. Men altså, Carsten Mortensen skal love for at komme under belejring af Hans B. Jensen. Vi venter spændt på den videre udvikling. De kommer her ind på det gamle baneafsnit, hvor jeg igen kan se dem. Og så kommer de altså igen i Kastrup-kurven ude på langsiden. Og hvad så nu? Det er den samme situation stadig. Men hvad så med en yderside? Og det lyder som et smart fodboldsforsøg. Og den er sgu god nok! Bliv der med! Kom så Hans B! Ander! Jeg tror altså lige nøjagtigt at den manglede, men det var faktisk et glimrende forsøg på ydersiden samtidig med, at der skulle lappes med en omgang. Det var faktisk rigtig godt forsøg. Ja, det skal være indrømme, at jeg er ikke 100 på, hvem det er, der er i front. Jeg er 100 på, at der var en syg fejl. Jeg tror, det var en spil, der blev ude i den næste. Nu er jeg altså ikke til, og den får jeg, når de kommer forbi herovre om 20 sekunder. Ja, det ved jeg ikke. Skal du få med, Martin? Ja. Man har tabt sin plads igen, Anders. Der skete i hvert fald en enorm forskydning i den 1 og 2. Fordi de var 44.000 separeret på omgangen, vi har set. Ja, og så er det Hans. Jo, den er god nok. Det er Hans, der er smuttet. Og han kører lige med 2 sekunder. 3,8. Det ved jeg ikke, hvorfor at Carsten Mortensen på Hondaen, han sætter så meget til lige pludselig. Det er virkelig meget. Altså 3,8 sekunder, det er på en omgang, det indikerer teknisk problem. Altså, så meget kan man ikke tæve i forhold til det potentiale, man har haft før. Man kan tæve, okay, man kan have en gedeomgang, og man kan lave alle mulige numre, men 3,8 sekunder, det tror jeg ikke på. Ikke kan man køre. Simpelthen også bare meget stille og roligt. Jeg tror ligesom, at, skal jeg sige det sådan, Carsten, han troede på det, da han så blev overhældet. Nu er jeg så også med det næste. Og hvor er tredjepladsen, den er også 10 sekunder væk, det er nemlig Chris Jensen. Det vil sige, at han har kun tabt en enkelt plads fra sin start. Og så han har kun tabt en plads fra sin start, fordi han hentede en, og så tabte 2 igen. Han hentede en mere. Det er de der 125. Her kommer Hans igen. Han er halvvejs igennem løbet. Knapper dig. Den kigger. Men altså med et forspring på 7. Nu kører han altså 4 sekunder hurtigere på en omgang, end hvad Carsten Mortensen kan. Med kasketten der, eller hvad? Han står mange gange, så står han.
man Nu kan er det da ikke prøve. interesseret at købe en B-licens. Til næste år, så skal han have plads af en A-licens for eksempel. Ja, det gør sådan. Prøv lige at se den bøvert, der står derovre og leger, han er i fjernsyn. Og Vagn Jensen, Stig Nielsen på den sags skyld, de ligger i en fin fart. Det er kampen om nummer 3, 4, 5, 6. Nå, så vil vi gerne se noget Sandman. Når Sandtrond kommer og står. Og Jensen, som der kører den der fuldstændig sorte køredag på en helt ny træk. På en 4. plads. Men altså, en magtdemonstration af hans spil, må man sige. Hvor han altså efter han havde krybet sig udenom... Han er Stig Anders, han har kun tabt én plads. Han har ikke tabt nogen pladser, han er nede, hvor han startede. Fordi den plads, jeg troede, han havde tabt, det er en opgang. Der kommer han. Hans. Og først nu kommer forfølgeren. Og nu er vi 8,6 sekunder efter. Så Hans B. Jensen kan altså på sin Suzuki GS XR 600 tage det ganske roligt. Det er altid lige lidt at gøre det, fordi hvis man har sådan en rytme, så er det en meget god idé at blive lidt i den. Uden at forsere selvfølgelig. Men hvis man bliver i rytmen, jamen så mister man ikke fokus, så mister man ikke koncentrationen. Og hvis man gør det, så ligger man lige på bagslag. Så lige for hårdt, fordi der er ude, men det skal ikke rigtig Spark nu tænden for helvede. Mike Spejler kører ud på Yamaha R6'eren, og det er jo fordi han har en teknisk effekt, fordi Mike kan altså godt følge med. Normalt. Så siger han vil gå tæt på ham nu. Han skulle ikke få Som om tag han på bare ham. lige... Han mangler bare lige de sidste runde. Han er gået tæt på ham. Andre, der har kørt i klip, det er startnummer 31, Hans Henning Han er ikke vældig Padsens nu. Ja, startnummer 31, og det er Stig Lindfreds billede, den der 125. Nej, jeg står og prøver at følge Anders i alle... Rigtig lille som han bliver. Hans B. Jensen kører nu med 10. Ja, det tager jeg også, når han kommer, så fanger jeg ham lige. Og udbyder. Som sagt, han vælger bare at køre videre i det tempo, som han er helt komfortabel med. Ja, det var så lige... Det var lige en tilskuer, der stod der. Stod lidt mere end i vejen. Det eneste du kan, det er at stå i vejen, ikke? Ellers skide stå i vejen. Jeg skide stå i vejen. Det var altså smart. Vagn Jensen er nu kommet forbi Stig Nielsen. Ja, okay. Jo. Det er noget, han da ikke opdaget. Han så mig. Hvorfor ikke den kort langskib over vandet? Det var tilnavn, han fik i England. De har det med at give folk udenavn. Og så var han meget det mætteste oversæt til Danmark. Så har han fået sig en plads igen. Lidt derovre med sine Norton Max motorcykler. Det rykker godt. Jeg bruger det ret, men nu rykker han sgu i stedet. Jeg tror ikke, det er hans, der bruger så meget. Han har fået skiftet det der, der bruger det. Jamen så Anders, du kan godt. Til ham den anden måde også. Det var han. Han lægger rimelig tæt. Igen. Altså det er da utroligt, som han skal nå noget Den imod. måde der. Den bruger Ja, det. det tror jeg. Han lyder også. I hvert fald er hans B. Det er Jensen derfor, han ligger der. super rig. Der er hele den anden også sagt. Nå, men han er en god kører med motorcykel. Man kan også se, altså de flåede i hans kørsel og så videre, altså der er en mand, der kan... det var bare sneglen, der var med. Rookie. Det er vel tredje omgang, han er bagefter, eller sådan noget der.
Og de andre giver mig til, gud, hvad skete der her? Er det så langsomt, jeg kører, når der kommer sådan en pige? Nej, vi kører en kaffe på toget. Så er vi inde hente, hvis vi er inde hente ind i serien. Nå, den foran. Ja, hvis vi er inde hente ind i Jeg tænker, serien. at du ikke køre kaffe. Så er inde hente ind i serien. Jeg har været med til før. Altså, jeg har gået faktisk med en fjerdepladsen og Nielsen. Nej, fjerdepladsen. Chris Jensen, Vagn Jensen og Stine Nielsen. Kom med Hans, Det er nok, det er. Vagn Jensen, Stine Nielsen og Lars Olesen, som ligger helt tæt sammen. Har han taget en plads mere? Jeg er 5 omgang nu. Det er samme plads at gøre. Og der bliver ændret lidt på det. Anders Stenger er for eksempel også lige smuttet stukket. Anders Stenger er stukket forbi. Stikker. Nu tager jeg altså foran nummer 65. Det er 7. og 8. plads, der har byttet plads. Og førerne forbi igen. Så er han nede på 4 omgange tilbage. Med hvad efterhånden? Er han oppe i 14 sekunder eller sådan noget? Det er der omkring i hvert fald. Ja, han når ikke bare på en 6. plads. Der er for langt imellem. Du slapper han også lidt af. Så kommer 3. pladsen efter ham. Ej, det er vildt derovre derinde oppe i den 3. den. Og han er fedt at stå ude på sin 460 km. Det kunne være fedt at stå derinde, så kunne Ja. filme sig. Der har de jo ham, der tager Og så billeder. er det Det altså, tror jeg, der det er. måske kunne være lidt rigtigt. Bare pas på, fordi Men vi Vagn er lidt Jensen, Stine Nielsen og Lars. Ej, det er ikke så det var sådan en Ja, ja da. Stine Nielsen er der kommet udenom Vagn Jensen igen. Så nu er Vagn altså nede på en 5'er, og Lars Olesen fortsat på en 6'er. Nej, det var noget. Der har vi stået strukket. Og vi skal lave billeder med Nej, kan jeg godt nå at tage ham derop, tror du ikke, på 4 omgange? Nej, og det er jo også en af de der... Ja, det er en snegl. Jeg tror, han har en hel omgang bagefter. Igen er det Hans. Der væltede det ude. Så er der 3 omgange tilbage. Han kører 10 år omkring 34. Jamen, det er ikke. Nej. Men man har jo ærgerligt, du kan se ham så... Og det er altså langt hurtigere end nogle af hans konkurrenter. Carsten Mortensen, 11,6 sekunder efter. Og så er det altså, at vi har lidt krig. Nej, Chris Jensen skal vi også lige have. Han ligger sådan set solidt op på en 3. plads. Det er med stridt som flue, var det andet. Eller hvad? Det gør han overhovedet nummer der. Vi starter nummer 16, Chris Jensen. Og så er det altså, at vi skal vente en lille smule. Så kommer den her fight. Den kommer her. Take it to them, boys. Det er Stine Nielsen, det er Vagn Jensen, og det er... Se, Anders har tabt en plads mere. Han har tabt tilbage igen. De to, der kigger op med Lars Olesen, er ligesom forsvundet lidt væk fra det billede. Og Lars Olesen rykker baglæns. Baglæns, skulle da fanden have. Det vil jeg godt se. Har åbenbart haft en eller anden spændende oplevelse på sine Honda. Med start nummer 7. Kæmper skal der have plads. Ja, det var godt, Anders. Nu er han lige ved at komme 8. pladsen igen. Jamen, han har været lidt på den igen. Ja. Så har han hentet 7'eren igen. 2 omgang? Nej, ikke engang. 2 omgang lige nu. Mangler der så er Hans B. Jensen færdig med at køre de 15 omgang. Og han fører med 12 sekunder. Det er altså status quo faktisk imellem ham og... Ja, faktisk er det sådan. Der er 3 teambil, der adskiller meget, meget tæt på hver ens. Det er nok, man kalder status quo. Ja, det er godt. Hold da. Skal du holde der? Hold øje med. Så er det den. Men kampen sådan så virker sin næste er sådan rigtig for at det er Vagn Jensen og Stine Nielsen
Det er 4-5 pladsen. Han er jo pis. Det ser vi på igen. Kommer... Altså foreløbig havde vi jo Chris. Vagn Jensen, hvor er stigningen nu? Han kommer jo nu op af. Hold da op, Stig. Du har lavet en lille fejl. Så nu er der lige pludselig bag i 161. Vagn, som er normalt kører med nummer 16 nemlig på sin motorcykel. Men så har de så lige fået et indtal mere. Ligger stadig tæt. Det rører han lige bag. Hvem rykker lidt fremad, eller hvem rykker meget tilbage? Det gør Lars Olesen, start nummer 7. Han har før været vanskeligere. Og det skal jeg love for, at han kommer igen. Om det er noget teknisk, eller om han har været nede og kure lidt, det skal jeg jo ikke kunne sige. Det er derfor, de sprutter ved os. Jeg tror, at han er ude. Lars. Der bliver flere, kan jeg se. Det er jo, men de en gang mere så for fuld skole der. Over i overgangen mellem den gamle og nye bane. Det er bare skidt, eller hvad? Og kan jeg se en motorcykel ligge derovre? Jeg er lige ved at tro. Hæftig langt bagefter, mand. Det kunne så være Lars Olesen. Der er været en flag i skopkurven. Det er den kurve, som afgør støje mellem den gamle bane og det nye baneafsnit. Hans B. Jensen og Carsten Mogensen, det er jo kommet forbi. Det samme kan jeg sige som Chris Jensen og Vagn Jensen. Og så op med det der, din grimme unge. Men altså, Vagn får en Stig Nielsen igen. Det er jo godt. Ja, der kan jo til stå der. Men ved du, hvis du kigger folk for rejse, er det mig, der kører i den. Det er Chris Jensen og Vagn Jensen, der kæmper. Og der er det altså Vagn, der er bagved. Det er kampen om tredjepladsen, trods alt, generelt set. Ja, eller generelt, det er jo det er 600 løb, så der er ikke noget generelt i det. Det er totalt til op kun det. Så til. Hvad, Anders? Er du bagefter igen? Mens vi fik en vinder. We have a winner. Og det er Hans B. Jensen. Starter med 75 for Suzuki 600. Ja, så skal der regne igen. Og jeg tror, at nok er Carsten Mogensen, han var tilfreds med at blive nummer 2. 11,5 sekunder efter på nummer 38. Men tilfreds. Han er nok det næste sted, skal jeg sige. Det får jeg lige senere. Hvad er det for noget? Så begynder at pisse igen. Når man er nede til festen. Der er 160 mennesker, som skal vinde de her gutter i aften. Og så lige vinderen. Nå, lad os så se en gang. Chris Jensen skal vælge i mål på en det var så vinderen, der kørte der. I think we should be told. I skulle da have det her hvide, skulle ikke det? Jeg kommer lige. Tak skal du have. Det var Chris foran Vagn. Chris Jensen bliver 3'er. Med nummer 16 og Vagn Jensen på 3. Der er en fjerdeplads. 60. 5. pladsen, det var Stig Jensen, 32. Og så venter vi på P-Jul. Vi venter på Jul. Han kommer der. Starter med 65 på en 6. plads. 7. pladsen Anders Stikker. 7. Karl. Ah, det er lov. Men skidt nu med det. Anders Stikker er i mål på en 20. plads. 8. pladsen Ulrik Hansen og 9. pladsen Esben Dannerup. Skal vi lige den andre tider med? Det skulle være Jesper. Så, nummer 74. Det regner kraftigt ud. Helt lidt rundt i stå. Hvor er man skal ind? Er det der på toiletter? Eller er det den næste igen? Det er på toiletter også en gang. Jeg tror, det er den første. Ikke 74, 34 var det, og Esben har kørt med. Så dermed, og Jesper Sørensen var 74. Så vi har altså været alle i mål. Hans B. Jensen foran Carsten Mogensen og Chris Jensen. På 4. pladsen Vagn Jensen, Stig Jensen 5, 6 P-Jul, 7 Anders Stikker, Hansen 8, Esben Dannerup 9, Dennis Andersen 10. Vi fortsætter med motorcykler, gør vi. Denne gang der blander vi bodgerne. Vi tager vores rookie 1000.